De næste 55 minutter kigger vi Adasut efter i sømmene og hører om de her konkrete løsninger og finansiering på velfærdens fremtidige finansiering. Og derfor har jeg med mig i aften formand for Adasut, Gerhard Petersen, så har vi Margrethe Kruse Jensen og Sten Lynge. Velkommen til jer. Tak. I seere kan som vanligt stille spørgsmål til Adasut på facebook.com/René så sørger vi for, at så mange af dem bliver besvaret sidst i udsendelsen. Men inden vi når så langt, så kommer her allerførst Adasuts eget præsentationsprogram. Velkommen til Krydsild og god fornøjelse. Adasutipingaartippa kiffaangissusertoqqissisimanerlu ааллаавигалуит инуяқатигиит синааккусерсорнеқассасут Adassut isumaqarpoq inuup atugarisaminik nammineq ilusilерсуисиннаагуни инуяқатигииннут тунниуссерусуннера аннертунерулерсартоq таманналу агуниарлугу тоққиссисиманартуник синааккусииниссақ Adassutip аққутсиуккусуппаа Pisortat initiataat pisariaqartitissunut atornaqassapput sapingisamik periarfissallat amerlanerpaat illuuteqarnissaat anguniartariaqarparput Adassutip nammineq illuuteqarneq immikkut akilersinnaasoq tamanullu atuuttussaq аққутсиуккусуппаа таманналу qulakkeerneqassaaq illuuteqarnermik taarsigassarsiat erniaasa tamakkiisumik ilangaataasaleqqinnerisigut meeqqat atuarfiat tungaviusariaqarpoq toqqissisimanartoq pitsaasorlu siunissamik qulakkeerinnittoq meeqqat atuarfiinit naammassisut ingerlaqqinnissamиnnут piareeqqasut Adassutip angorusuppaa taamaattumik atuarfinni 11. klassi atuutilernissaa Adassutip anguniarpaa Ilinniarfiit qaffasissumik pitsaassuseqarnissaat Adassutip pingaartippaa tamannalu tungavigalugu ilinniarfiit piumasaqaataat annikillinagit pitsaassusaasa qaffassarnissaat Adassutip anguniarpaa Aalisartuugaanni piniartuugaanni imalunniit nunami suliffimmik nammineq ingerlatsisuugaanni ingerlatsinermi sinaakkutissat pitsaasuusariaqarput nammineq suliffiuteqarneq pilerinartuunissaa imminullu akilersinnaanissaa Adassutip anguniarpaa tamannalu qulakkeerneqassaaq suliffimmik aallartitsinermi akileraarutitigut annikillisaaниkkут ааммалу аллаффиссорниккут оқилисааниккут
Savaatiqarneq annertuumi ingerlanneqartoq annertunerusumi ingerlanneqarnissaa atassummiit anguniarparput. Savaatiqarne annertuumik nunatta kuyataani ingerlanneqartoq pitsaasumik akilersinnaanerusumillu ingerlanneqarsinnaanera atassutippigaartippaa. Ukiukkut savat nerisassaannik tikisitsiserneq akisoqisoq qaangerniarlugu aqqutissiornissaq atassutip anguniarpaa. Nunatsinni naatitanik annertunerusumik nammineq pilersornissaq atassutippigaartippaa. Tamannalu anguniarlugu naatittisinnaaneq patayaatsoq qulakkeerniarlugu naatittinermik suliaqartut qanimut peqatigalui atassut suliniarpoq. Nunatta aningaasaqarnikkut nammineq napatittoq atassutip anguniarpaa. Tamannalu anguneqassappat aalisarnerup saniatigut pisuussutinik uummaatsunik atuinissaq pisariaqarpoq. Atassutip nunatsinni pisuussutit uumaatsut atorneqarnissaat anguniarpaa. Pisuussutinik uummaatsunik piiyaanissami nunatta annerpaamik iluanaaruteqarnissaa anguniartillugu pingaaruteqarpoq aatsitassat suuneri aalлааvigalugit akileraarusерsuisarnissaq. Aatsitassani piiyaanerup saniatigut nunatsinni sulisuqarnermi nayuaqavissut aammalu suliassaqartitsinermi suliffeqarfiit nunatsinneereersut salliutinneqartarnissaat atassutip anguniarpaa. Tamanna qulakkeerneqassaaq inatsisit isumaqatigiissutillu ersarissut pilersinnerisigut. Atassutip uuraanimut naaggaarneq isumaqataaffiginnilaa. Nunarput uuraanisiorniangilaq. Ilisimassavarpulli aatsitassat amerlanerit uuraanimik akoqalaartarmata. Tamannalu nunat allat assigalugit annerpaaffilerlugu aatsitassanik piiyaanissaq atassutip anguniarpaa. Nunatta aningaasaqarniarnera pitsaasumik ingerlanneqassaaq. Tulleriaarinerit nunatsinnut pitsaasut aalлааvigalugit ingerlatsineq pisariaqarpoq. Aningaasaliisarnermi soorlu sanaartortitsineq oqimaaqatigiinnerusumik ingerlanneqartariaqartoq atassut isumaqarpoq. Taamaaliornikkut suliffissaqartitsineq oqimaaqatigiissoq patayaatsorlu anguneqassammat. Nunatta aningaasaqarnera pitsaasoq anguneqassappat aamma pingaaruteqarpoq pisortaqarfiit suliffeqarfinnik nunatsinneereersunik qanimut suleqateqartarnissaat annertusartariaqarmat. Tamannalu qulakkeerneqassaaq pisortaqarfiit kiffartuusinernik aammalu atortussanik pisinerminni nunatsinni suliffeqarfinnik suleqateqarnerulernerisigut. Atassutip pingaartippaa nunatta nunarsuarmiuqatitsinnut ammasuunissaa. Kultuuritta taamatullu oqaatsitta eriaginissaat ineriartortittuarnissaallu aqqutissiuttuartariaqarpavut. Tamannalu qulakkeerneqassaaq nipilersorneq isiginnaartitsineq filmiliorneq kiisalu ilinniartitaaneq aqqutigalugit. Taakkuuppummi kultuuritsinnik oqaatsitsinnillu nittarsaasussat. See you.
Qinarseqqaartussat qinarsisartullu qinarsilluarnissaannik kissaapagut qinarsilluarisi. Velkommen tilbage til jer seere, og velkommen til jer. I jeres præsentationsprogram har jeg lidt svært ved at se, hvad det helt konkret er, at Atassut går til valg på. Hvad er det præcist, I går ud, og hvad er det for en historie, vi fortæller til vælgerne? Gerhard Petersen? Vi vil gerne fortælle seerne, at vi vil fremme erhvervslivet. Erhvervssektoren vil vi gerne fremme med. Og selvforsyningsgraden vil vi gerne i høj grad dyrke. Og så råstofudvinding, og så fjernelse af nul-tolerancen. Begreber som frihed og tryghed, de er meget store og meget fluffy og meget uldne, og det er nogle begreber, at Atassut har brugt meget flittigt i de senere år. Er I ved at bevæge jer lidt væk fra det tidligere erhvervsliv? Nej, det er vi ikke. Det vi går efter, det er, at den enkelte skal have frihed til at forme sit eget liv. Det betyder, når man har frihed, så har man også viljen til at tage ansvar. Det skal være frihed under ansvar. Såvel for den enkelte og for virksomheder. CSR, virksomhedernes ansvar over for samfundet. Hos den enkelte, der skal den enkelte tage ansvar mest muligt. For eksempel eje sin bolig og selv foranstalte betaling af det. Jeg kan virkelig godt tænke mig at kaste mig lige luks ud i, at i jeres økonomiske politik, som jo så et eller andet sted bygger på en liberal tankegang, I siger i jeres præsentationsvideo, at landets økonomi skal styres ud fra faste rammer. Og så siger I lidt senere, at vi skal prioritere ud fra en bæredygtig økonomi. Margrethe Kruse Jensen, det må vel betyde at sætte tæring efter næring og ikke bruge penge, vi ikke har? Det er korrekt. Atassut går til valg med at have nogle valgprogrammer, der gør, at folk også skal kunne være med, samtidig med, at vi også går til valg med at skabe arbejde. Forstået på den måde, at den enkelte borger skal også være med til at kunne udvikle sig. Atassut går til valg med, at gerne vil af med nul-tolerancen, så man også kan skabe arbejdspladser, og på den måde kan få folk med i arbejdet. Det er meget fint, og det skal vi nok vende tilbage til. Men jeg kan godt lige tænke mig at spørge, hvordan harmonerer det med, at du på vælgermødet oppe i Ludiset, tror jeg det var, siger til mig, at vi skal ikke være bange for at tage nogle chancer, vi skal heller ikke spare os selv ihjel. At spare for meget af stagnation, det er nedgang. Vi vil hellere bruge penge og måske have underskud i finanserne i nogle år, for at sætte skub i tingene. Det harmonerer, det er vel direkte modstrid med, at vi vil sætte tæring efter næring, er det ikke? Nej, Atassut kan ikke acceptere, at der er den store arbejdsløshed, og at byggeriet den er stagnerende, og der bliver ikke bygget så meget nær ude i kysten. Og det er en investering, fremtidig investering, når vi siger, at vi vil skabe flere arbejdspladser, i stedet for at bare se til, at der bliver flere og flere, der bliver arbejdsløse, og at der er nogle områder, hvor folk de flytter fra, netop fordi de mangler arbejde. Ovenkøbet er vi i Grønland blevet færre de seneste år, og det er jo ikke meningen. Men det harmonerer vel ikke at sige et sted i jeres præsentation, at vi skal prioritere en bæredygtig økonomi, og det andet sted gå ud og sige, at det er i orden at køre med underskud. Gør det, Sten Lykke? Jeg vil sige, at det var en formuleringsspørgsmål. Det var altså, at Atassuts mål, det er at skabe balance, selvfølgelig. Det er naturligt, og det
midler, vi har, dem skal vi bruge mere bæredygtigt. Det betyder, som GA forleden har været ude at sige, byggeri, de skal planlægges meget bedre, fordi de sparer samfundet for en masse penge, men også, at det hindrer arbejdsløshed periodevis. Fordi nuværende byggemetode, det er, at man lægger det ud i en bestemt periode, og så en del af året, så er der arbejdsløshed, fordi planlægning har ikke eksisteret i de byggerier. Samtidig med, at vi skal planlægge også ud af byggerierne, så skal vi også bruge de midler, det offentlige, på at handle hos de lokale virksomheder. Det vil sige tjenesteydelser, køb af varer. Det skal vi blive meget bedre til at handle lokalt, fordi uanset om en vare den koster 30% dyrere heroppe, så er det samfundsøkonomisk meget billigere for landet, at pengene det florerer i landet. Vi bevæger os lidt væk fra det, vi snakkede om, nemlig skal vi køre Grønland med underskud for at få gang i hjulene? Er det jeres plan? Nej, det er de fremtidige investeringer, vi snakker om. Det er ikke dyrt, at når vi laver noget, eller bygger noget stort, at man låner i udlandet, og så bruger den som investering, og så sætte skub i arbejde. Så det er ikke finansiering af den velfærd, som vi står, og det kommer vi til at snakke om lidt senere, at I vil finansiere gennem og låne penge. Det er ikke sådan, det skal forstås. Nej, målet i sig selv er selve bæredygtighed. Det siger sig selv. Det står vi også for. Men det er, når vi ser, at der er blevet flere og flere, der er arbejdsløse, så vil vi hellere bruge penge, og så investere dem sådan, at de kommer i arbejde, og der kommer gang i hjulene i Grønland. Jeg kunne godt tænke mig så lige at vende tilbage. I jeres præsentationsvideo bruger I meget tid på forholder i Sydgrønland. Er I ved at bevæge over og blive et landbrugsparti? Er det et vigtigt segment for jer? Er det nogle kernevælgere, som I gerne vil sætte jer på, Margrethe Kruse? Det er, altså vi har jo landbrug i Grønland, og vi kan også godt bruge den bedre, forstået på den måde, at, hvad skal man sige, altså vi vi importerer meget, og på den måde så kan vi også begynde at gøre noget ved det, til at vi selv producerer. Og det er den vej, vi også gerne vil hen. Vi vil gerne udnytte det bedre, og de muligheder, der er i Sydgrønland. Og når man ser på det, så kan man også godt begynde at se på lidt længere op nordpå. Nogle bestemte steder vil der også være mulighed for at sætte nogle produktioner i gang. Så det er også det, vi gerne vil. Vi er tilbage i den her selvforsyning af Grønland, der skal sættes gang i. Ja, den mulighed, den vil vi gerne komme til livs i. I er også inde med nogle støtteordninger, så vidt jeg kan forstå, til noget foder og nogle ting og sager, og det harmonerer vel stadigvæk dårligt med udtryk som fri markedsdannelse og fri konkurrence. Er det ikke sådan lidt svært nogle gange at finde ud af præcis, hvornår I bruger hvad kan man sige, nærmest socialistisk tankegang, og hvornår I bruger den mere højreorienterede fri konkurrencetankegang? Nej. Det vi snakker om her, det er selvforsyning. Og hvordan optimerer vi den bedst muligt? Det er, at vi skal arbejde hen imod større selvforsyning af landbrugsvarer. Men det skal ikke ske på fri konkurrence, eller hvad? Selvfølgelig skal det ske ud fra det konkurrencemæssige vilkår. Men hvordan kan vi optimere den? Det er for eksempel græs, som man har mange varer om vinteren. Det bliver købt udefra. Hvordan kan vi optimere og købe det måske udefra, men vi skal gerne blive selvforsynende med varer, som vi også kan bruge til får.
avl. Og der er det nødvendigt, at vi kigger på, hvad er det for nogle hindringer, der ligger til last for vores foravlere, for den sags skyld, der gør, at deres produktion den bliver forhøjet utilsigtet. Og det er det, vi gerne vil snakke med dem om, og så lave nogle undersøgelser, der afdækker, hvordan kan man gøre produktion billigst muligt, hvilke vej skal vi gå. Og det er ikke nødvendigvis med støtteordninger, men det er at finde vejene for en billigere produktion. Men det ligger vel lidt i det alligevel, lidt støtteordning, lidt fri konkurrence, når det sådan passer ind i situationen? Ja, vi er et kæmpe land med få indbyggere, og det er svært at starte. Og det er ikke noget skam at støtte, specielt i startperioden. Og det er det, vi snakker om her, for der er mange virksomheder, der trænger til et skub og hjælp. Vi er jo ikke enige om det. Store lande i Europa, de støtter jo deres landbrug. Hvorfor kan vi ikke det? Det er jo ikke noget skam at støtte sit erhverv, og det er det, vi står for. Når vi sætter sig som mål, at vi vil gøre produktionen endnu større, det har altid været mål at nå op omkring 25.000-26.000 for at de kan køre slagteriet. Og man har snakket om det i 100 år. Og vi vil gerne gøre noget ved det og støtte, så der kommer flere forholdere i området. Plus landbruget forudsætning for at kunne dyrke sit foravl, at de får de mere optimale betingelser. Margrethe Kruse, en anden ting, I slår på, det er, at Adasut vil arbejde for, at virksomhederne selv skal bygge personaleboliger, så der frigives boliger til almennyttige boliger. Kan du lige forklare, hvad det er, Adasut mener her? Det vi mener her, det er almennyttig bolig. Det vil det altid være brug for. Men man kan lette det ved, at virksomhederne selv laver deres egne personaleboliger, sådan så der bliver, det bliver lettere eller nemmere for den enkelte almen at få en almennyttig bolig. Det er der, vi gerne vil hen. Og med hensyn til at skal kunne gøre det muligt, der peger vi også på rentefradragen. At, De skal være 100%. Nej, hvis vi ser på den der 2025-planen, så om 3 år, der vil de gerne udfase rentefradragen. Ja. Men I vil gerne have det tilbage på 100%? Vi vil gerne have den tilbage, eller vi vil gerne have, at den bliver der, sådan så det bliver mere attraktivt at lave de byggerier til personalboliger, og samtidig med, at det også bliver lettere og mere imødekommende over for folk at bygge deres eget bolig. Jeg kunne godt lige tænke mig, fordi jeg forstår det ikke helt, fordi er det ikke, altså private selskaber her i Grønland, de er jo ude på det private marked og købe deres boliger og deres medarbejdere efter det boligmarked, der nu engang er. Så det, I snakker om her, er det de offentlige ejede virksomheder, der selv skal ud og finansiere deres boliger, og tænker på KNR, Tele, er det dem, vi snakker om? Ja, i høj grad. Det skal være med til det. Vi skal jo huske på, at de store selvstyrede virksomheder, de har op mod 0,5 milliard i overskud alene i 2012. Og det er godt. Men det skal så også være med til at hjælpe samfundet ved blandt andet at bygge mere til deres ansatte. Og heldigvis gør man det også i høj grad nu. Det skulle være mere, sådan at det letter den offentlige del. Men jeg kan godt afsløre, at det vil være svært at finde råd til boligbyggeri i KNR's budgetter. Det vil det, Sten. Er det en tankegang, der i virkeligheden overhovedet har en realistisk gang her på jorden? Jeg tror, det er vigtigt at skelne imellem, hvilken type virksomhed vi snakker om. KNR, det er jo ikke en virksomhed, der skal tjene ud over det rimelige til, at de kan drive sig selv. Og det er jo det tjener, det slår slet ikke deres budget, eller det når ikke deres budget.
Så Tele, Nukicia Feed, som et eller andet privat sted er et privat erhverv, aktieselskab oveni, det er dem, vi snakker, det er dem, vi snakker om. Altså det er dem, der er sat til verden for at tjene nogle penge. De skal selvfølgelig tage deres samfundsansvar, CSR. Den kan lige så godt indeholde, at man frigør nogle boliger fra de almene boliger til deres ansatte. Men et eller andet sted, så står vi vel med et finansieringsproblem, altså, fordi de her virksomheder afleverer en høj grad af deres overskud tilbage i statskassen, som netop går til pensioner og sociale ydelser osv. Altså, det bider sig vel i egen hale. Vi kommer til at mangle nogle penge, Sten. Ja, vi siger heller ikke, at de skal bygge 100 boliger, for eksempel for Teles vedkommende. Det er måske en årrække, sådan så at alt deres overskud ikke ender i boligbyggeri. Selvfølgelig skal der lægges til en kasse, hvor man sparer op, samtidig med, at der stadigvæk er overskud, og andelen af det bliver udbetalt til ejerne. Men skulle man ikke forestille sig, at private aktieselskaber, de penge, de tjente, de gik tilbage i forbrugernes lommer, også der betaler for det, altså i billigere og bedre internet, i teleløsninger, frem for at gå ned i og blive en del af selvstyret socialpolitik? Jo, i høj grad. Det er man også heldigvis på vej med hensyn til tele, som du nævnte. Men deres soliditet, deres egenkapital, den vokser år for år. Og det er fint. Det er godt nok. Det vi snakker om, det skal tage mere samfundsansvar, for det er os forbrugerne heroppe i Grønland, der betaler den pris, som de nu også tjener. Så burde det også være os, der umiddelbart primært fik noget ud af det, og ikke... Nej, det skal tage mere samfundsansvar, sådan at den samlede socialbyrde, eller at den bliver lettet, så der er mere plads til for eksempel mindre familie. Fint. Videre til noget, som ikke er her, men som jeg lige har fundet frem. I forbindelse med forårssamlingen i Inatsisartut i både 2011 og 2012 fik Atassut afvist samtlige deres forslag, delvis fordi de var afleveret for sent, eller fordi man ikke havde overholdt andre formkrav. Tager I ikke jeres politiske rolle seriøst, og hvorfor skulle vælgerne, altså hvis I stemmer på jer, og I ikke engang bærer jeres politik videre ind i Inatsisartut, det virker ikke. Tager I ikke jeres vælgere seriøst, Sten Lynge? Jo, det gør vi naturligvis. Det, der skete her, det er, at vores sekretariat har været meget svagt stillet i den periode. Og det har betydet, at vores landstingsmedlemmer, som bor uden for byen, har opholdt sig i deres respektive byer, og der er sket en kommunikationsfejl mellem dem og så sekretariatet, sådan så at vores partiforslag endte med at komme for sent 3 minutter. Og det betyder, at det blev afvist. Og det beklager vi rigtig meget, og det har vi gjort noget ved, hvor vi har strammet op omkring vores sekretariat nu. Det lyder ikke særlig professionelt. Er I ikke et professionelt parti? Kan vælgerne stole på, at I faktisk... altså det er jo ligesom det, der er jeres job. Det er det går ud på. Det er at komme ind i Inatsisartut, sprede dagsordenen og få jeres politik igennem. Og så stiller I ikke engang nogen forslag, fordi I afleverer 3 minutter for sent. Det virker helt ærligt ikke særlig professionelt. Margrethe Kruse? Det forklarer så klart og tydeligt, hvor fejlen er sket. Og det beklager vi. Og jo, folk skal kunne stole på os. Og vi tager vores parti seriøst, og det er derfor, vi stiller op igen. Og det er også derfor, vi står stærkt frem. Og gerne vil frem med vores budskaber. Vi skal ind. Du har markeret med det. Ja, jeg kan kun beklage, at det der er sket, og vi tager det selvfølgelig meget seriøst, og vi har strammet op, og som bekendt, der har vi i efterårssamlingen i 2012 fremlagt 17 forskellige forslag, hvor 7 bliver godkendt. Så vi har gjort noget ved det. Fint. Lad det blive der. Og nu til det emne, som et eller andet sted er gået igen i alle vores krydsild, nemlig finansiering af vores fremtidige velfærdsstat. Vi bliver flere ældre, der skal passes og plejes, og som ikke bidrager til kassen på det tidspunkt. Bloktilskuddet er fastfrosset.
fremover kommer vi til at mangle en lille milliard om året, hvis vi vil opretholde den velfærd, vi har i dag, og samtidig løse nogle af de meget alvorlige sociale problemer, vi har slæbt rundt med i generationer. Miner og råstofsektoren er ikke på den måde en løsning på det her, fordi der vil gå for mange år, før de spæder til i kassen på et niveau. Vi skal ud og lave en finanspolitik, vi skal finde en lille milliard om året. Har et bud på, hvor vi kunne starte? Ja, vi kunne starte med at sige, at vi fryser skatten. Nuværende naalakkersuisut vil sætte den 5% ned. Det betyder 350 millioner, vil der mangle i statskassen, eller landskassen. Og vi er fryse skatten ned nu. Der sparer vi allerede omkring 270 millioner. Udover det, så skal vi bruge vores nuværende midler mere effektivt. Og det er bedre planlægning af byggerier. Vi skal til at prioritere hårdere, og vi skal til at handle mere lokalt, og vi skal til at udvikle vores fiskerierhverv, sådan så at vi eksporterer andre fiskearter end lige det, vi har i dag. Det betyder, at det kan ske i løbet af nogle få år, at vi udvikler fiskerierhverv til at kunne blive en større eksportvirksomhed. Jeg vil gerne sige, at økonomisk råd, vi er enige om udfordringen. Det, der i virkeligheden er spørgsmålet i politik i dag, det er løsningerne, hvor man kan vælge forskellige veje. Selve udfordringen, den ligger jo sådan set fast, gør den ikke? Jo, det gør den. Velfærdskommissionen anbefaler jo faktisk det, som du henviser til, at man sætter skatten ned, fordi det jo har denne her, ifølge dem i hvert fald, anderledes effekt, at det sætter gang i hjulene, som vi selv har været inde på, og folk bruger flere penge, køber flere varer, det gør det nemmere at starte virksomheder. Så alt i alt, så kommer det til at give flere penge i kassen, end man skal bruge på selve finansiering. Så er det ikke vejen frem? Det er det ikke efter vores overbevisning, fordi det, man lægger op til, det er mere forbrug. Og mere forbrug er hvad? Det er nogle varer, vi importerer. Det vil sige, hver gang vi køber importvarer, det er penge ud i landskassen. Det, vi skal gøre, det er, at vi skal fremme den ansvarlige bevidsthed hos den enkelte borger ved at sige, du bliver nødt til, hvis du kan, købe din egen bolig, bygge selv. Du frigør en masse kapital til samfundet. Derfor skal du have gode rammer. Men jeg vil lige afbryde lige hurtigt her, fordi ja. det er vel ellers vand på en liberal mølle at sætte skatten ned. Det må da vel lige være noget for et erhvervsaktivt parti som jer. Hvorfor det må jeg lige svare på. Nu vel det der højreorienteret og venstreorienteret sammen igen? Nej, vi skal ikke lege med ideologier. Det har vi ikke råd til. Grønland har ikke råd til at sætte skatten ned. Det har vi ikke. Det må vi erkende. Selvom vi er liberale, så er vi ansvarsbevidste. Det vil sige, men det er jo hele teorien, det er jo hele udgangspunktet i den liberale teori. Det er ud fra virkeligheden, vi skal lave vores politik ud fra, og ikke teori. Så den liberale teori holder slet ikke i virkeligheden? Jo, det gør det. Når nu vi får mere råd, når minindustrien kommer, når de begynder at betale royalties, og de begynder at betale skat, måske lidt længere fremme, så har vi råd til at nedsætte skatten. Men det er ikke tiden. Vi skal jo, vi snakker om at forbedre skolen. Vi snakker om at forbedre ældreomsorg. Vi snakker om at bedre betingelser for handicappede. Alt det der, det koster penge. Det er vi godt vidne om. Så derfor er det ikke tiden til at sætte skatten ned. Og vi er for øvrigt også imod, at skatten bliver sat ned her med 1%, som koster 72 millioner. Der vil vi hellere have brugt til noget andet, for eksempel til at bekæmpe arbejdsløsheden. Men vi skal jo gøre, vi skal handle et eller andet sted. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge, har I andre sådan umiddelbart selv konkrete bud? Nu snakker du fiskerisektoren. Hvad kunne I ellers forestille jer? Royal Greenlands bestyrelsesformand har lige været ude at sige, at vi kan skabe 5.000 arbejdspladser. Privatisere, det er vejen frem. Vi har brug for en masse hænder allerede her i dag. Det er vejen frem, det er uddannelse. Vi skal uddanne os bedre hele tiden. Det er der nøglen ligger. Ja. Men det er jo så ikke en løsning lige nu og her på den finansiering af vores velfærdsstat. Det er jo en ekstra regning, der skal finansieres oven i den milliard. Hvor skal vi finde til at starte med den her milliard fra? Den milliard, vi kommer til at mangle, det er fra om 10 år. Vi kan stadigvæk nå at gøre noget i dag.
Vi skal aldrig tænke, nu kan vi ikke gøre mere. Vi kan sagtens nå det, og vi kan skabe de 5.000 arbejdspladser internt i dag, uden at starte råstofudvindingen. Jeg kunne godt, det er fint nok, det er rigtigt i teorien om 10 år, men det er faktisk fra i år, at vi skal begynde at spare 1 milliard, hvis vi vil have en langsigtet løsning, og hvis de tiltag, vi sætter i gang, de skal virke om 10 år, så er det nu, vi skal handle. 280 millioner har vi allerede i dag, fordi vi ikke vil sætte skatten ned. Samtidig med, så skal vi også udvikle solenergi meget bedre, fordi en uddannelsessted, den kan spare op mod 50-70% af deres driftsomkostninger, som bruges til opvarmning af uddannelsesstedet. Det kan vi gøre ved billige investeringer i solenergi. Allerede der kan vi hente en masse penge, som vi lader fosse ud af landskassen. Men igen snakker vi om investeringer. Der er ikke mange besparelser her. Det er investeringer for at... Hvis en uddannelsessted bruger 500.000 om året i dag til olie, og det kan spare sig ned til 100.000. Og investeringen, den ligger på 200-300.000. Alle første år, og så har det betalt sig selv. Det kan man godt se, der er fornuft i. Synes du ikke? Jo, jeg er sikker på, at sådan et anlæg måske er lidt dyrere, end det lige lyder til. Og det er bare lige, det kan godt være, at det tjener sig hjem, men det er stadigvæk at vi skal med nogle penge. Et andet mere konkret bud kunne være at hæve pensionsalderen, som der har været meget debat om. Vi lever længere, og hvorfor skal vi så ikke blive længere på arbejdsmarkedet? Det kan vi, hvis man gør tjene omkring 130 millioner kroner på om året. Var det ikke en vej at gå? Jo, det er det også. Som vi også siger, altså, der bliver flere ældre om nogle tid, og der bliver færre til at forsørge dem eller pleje dem. Og igen kan vi så også se på, at vi får også brug for at lade de ældre blive på arbejdsmarkedet, sådan så de kan udfylde den mangel, vi kommer til at have, og den ekspertise, de har. Så jo, det er også vejen frem at lade dem blive på arbejdsmarkedet. Løsningen er, som hun siger, blandt andet det kan være midlet, det er, at dem, der viljen og lysten, det skal blive på arbejdsmarkedet. Vi kan give dem måske bedre vilkår. Vi kan indrette arbejdsmarkedet sådan, så at ældre får nemmere ved at arbejde. Samtidig med, det er ikke kun en strenge løsning, vi skal finde her. Vi skal have fundet en masse strenge. Det er men I er indstillet på, at der skal findes nogle penge, fordi I snakker meget om, og I er klar med nogle investeringer, og vi skal smide nogle penge efter nogle ting og sager, men som måske giver et afkast i fremtiden. En anden streng kunne være at fastfryse de offentlige ydelser, pensioner, sociale ydelser, og kun regulere dem med inflationen. Det kan vi spare omkring 240 millioner kroner på om året. Var det en mulighed, Gerhard Petersen? Det kunne være en mulighed, men vi synes ikke, det er vejen frem. Det er de fremtidige erhverv, der skal gøre det bedre. Fordi vi kan blive med at snakke om den samme kage. Det vi skal arbejde for, det er, at den samlede volumen, den samlede kage, bliver større, så vi har noget at dele mere om. For det vi snakker om her mange gange, det er nogle små lapløsninger. Det vil vi gerne ud over. Og vil vi tjene penge på råstofområdet, det er vores. Vi vil få indført nul-tolerancen, og så royalties. Men det hjælper os ikke med at finansiere den velfærdsstat, som lige nu kommer til at hænge i en løs tråd i løbet af nogle år, hvis ikke vi reagerer. Har I ikke nogle mere konkrete bud på? Så siger du gang i den private sektor. Hvordan? Ja, det er også derfor, vi skal gå i gang. Vi kan begynde at privatisere på sigt, at de store selvstyrede virksomheder, de nytter jo ikke noget, når vi har sagt, at vi vil blive selvstændigt land om nogle år, eller om 10 år eller 20 år, at den offentlige forsørgelse er på 80%. For det er det private sektor, der må nu engang bære
landets finanser, forstået på den måde, at der skal i gang i den private sektor for at... Hvordan får du få gang i den private sektor? Det er jo ikke nye tanker. Der er jo mange kloge og dygtige mennesker, der har prøvet igennem det i mange år, og som du siger, det er svært at komme i gang. Det er jo ikke bare at sige, nu skal vi have gang i en private sektor. Hvad er det præcis for en privat sektor, du gerne vil have gang i, og hvordan kunne man konkret gøre det? Ja, eksempel Halibut kom i gang, og de blomstrede derop, og helfiskpriserne, de kom op. Vi skal privatisere også til selvstyre virksomheder på sigt, sådan at de bliver mere effektive, sådan at vi også får penge af den vej. Det er jo ikke gratis. Men helt ærligt, at sælge de selvstyrede virksomheder, det er jo rigtigt. Det giver her nu en portion penge her. Dem har vi solgt Tele, det har vi fået en halv milliard for. Men så tjener vi heller ikke penge på Tele mere. Det er jo lidt som at sige, det hjælper lige nu og her, men så bliver det rigtig koldt for os på den lange bane, fordi så begynder vi selv at tjene nogle penge på dem. Det er vel ikke en holdbar løsning? Du sagde det meget pænt. Vi skal udvikle vores fiskerierhverv. Og det gør vi den dag i morgen, hvis vi har viljen til det. Muligheden er der. Den skal bare udnyttes. Det vil sige, vi skal have udviklet fiskerierhverv ved at lave større undersøgelser på området, og det kan ske i løbet af rimelig kort tid, inden for nogle år. Hvor samtidig så skal man stadigvæk tænke på, der hvor der ikke er råstofudnyttelse, ud over vandkraftværket, det er Alcoa. Den kan starte, uden at vi skal kræve nogle royalty. Vi har nogle skatteindtægter, der allerede ligger i det område. Det skal vi også starte hurtigst muligt. Margrethe Kruse Jensen, en af de helt store faktorer, hvor man kunne gå ind og tjene en masse penge er ved at se ingen vækst i den offentlige sektor og fastfryse den og sige, den bliver ikke større, vi lover ikke flere penge ud og bruger ikke flere penge, end vi gør nu. Det ville kunne bidrage omkring 0,5 milliard, 545 millioner kroner om året. Det er vel også en god liberal tankegang. Mindre offentlig sektor. Er det en mulighed? Kunne vi fastfryse den offentlige sektor, som du ser det? Det er jo det, vi gerne vil også i Adasut. Og samtidig så vil vi også gerne, som du også selv har været inde på med hensyn til velfærd, altså den koster meget. Der, hvor vi også gerne vil, det er prioriteringer. Ikke? Hvordan kan vi prioritere, så pengene rækker længere på de områder, hvor der er brug for det. Men det lyder lidt som om, man er ikke meget for at gå ind og pille ved nogle af de her velfærdsgoder, eller de sådan mere... Der er jo ikke nogen nemme løsninger af det her, som vi snakker om, men I er ikke meget for at gå ind og pille ved noget, der ligesom kommer til at gøre ondt på nogen. Altså, nej, jeg vil sige, at når der er sådan en umiddelbar noget, der kan startes op sådan forholdsvis tidligt. Vi kan snakke om kringlerne, hvor det er klart, når hvis tilladelsen, og så kan det starte for eksempel næste år. Og det giver for eksempel 400 arbejdspladser dernede, som begynder at give her nu, eller næsten her nu. Men der vil gå en 20-30 år. Inden der begynder at komme rigtig med penge. Der kommer skatteindtægter fra medarbejderne. Der kommer skat også. Det skal vi ikke klemme. Det kræver jo så, at de ikke har et arbejde et andet sted i dag, men at det faktisk er nogle af de arbejdsløse, som vi får ud i arbejde. Fordi det er jo lige meget, om de betaler skat i en anden virksomhed, og dernede, det giver det samme til vores landskasse. Så du skal jo først i gang med en større uddannelsesting. Det må jeg lige gerne svare på. I stedet for, at du betaler i sociale udgifter, at de kommer i arbejde og betaler skat, I min regnskab, så er det jo plus til landskassen. Det er det. Okay, tak skal du have. Det er det. Jeg tror i virkeligheden, vi stopper den her. Den er ikke så frugtbar. Jeres pointe er kommet frem. Og så har jeg nogle spørgsmål til jer fra Facebook. Og der er et her, vi jo hurtigt kan tage fat i. Asi Nielsen spørger, hvilke forslag har Adasut til at fremme Bamio by, når Søfartsskolen bliver lukket til efteråret? Har I erhvervstiltag, som man kunne påbegynde i Bamio for eksempel? Ja. Først og fremmest har vi været imod flytning af Søfartsskolen i Bamio, og det hele taget også flytning af militæret nede fra Kangerlussuaq. Og så skabe behov
i storbyen her i Nuuk, hvor det i forvejen er meget trangt. Specielt i Tepamut. Vi har en forpligtelse til at kunne starte noget op dernede, hvis den ikke skal blive med at gå nedad med det. Og det kan være et uddannelsesområde inden for pædagogik, en afdeling for Ilulissat for eksempel. Men hvad, ja, okay. Det kunne det være. Det kunne være et bud. Ujarak Jessen Heinrich spørger, at Atassut vil bane vej for dem, der har råd til at købe et hus. Men hvad med dem, der ikke har råd til hverken bolig eller for den sags skyld en dyr lejlighed? Har I tænkt på dem? Ja, det vi går til valg på, det er, at det offentlige almene boliger, det skal være til dem, der har behov for at have en bolig. Fordi det ikke kan finansiere deres egen bolig. Og så må vi finde nogle bedre planlægningsmåder, der gør, at boligerne kan bygges billigere. Samtidig med, så må vi kigge på den måde, vi udliciterer arbejdet. Konkret? Hvordan? Yes. Dagens byggerier af højhuse og flere familieboliger, det udbydes eller udliciteres i total entreprise. Det tror jeg, der er et opgør med, ikke? Men der gør, at der er kun 3 store virksomheder her i landet, der kan byde på det. Det gør, at priserne det er så høje nu. Havde der været adgang for de mindre virksomheder at slå sig sammen, så kunne man danne en reel konkurrence. Men det kan det ikke i dag, fordi det ikke kan stille garanti beløb, som det kun de store selskaber kan magte. Vi skal finde en måde, der gør, at mindre virksomheder kan slå sig sammen og måske udlicitere i mindre omfang boligbyggerier. Men hvordan vil det hjælpe folk til billigere boliger? Jamen, det er jo det, vejen er. Det er, at vi skal gøre byggeri af boliger billigere ved at kræve nogle bedre planlægning. Men vi snakker om egentlig her om almennyttige boliger. Så dem vil I bygge nogle flere af? Det skal vi. Det skal I, og hvor skal pengene til det komme fra? Jamen, der er en anlægsfond, vi har, som stadigvæk har nogle penge, der gør, at vi kan bygge. Men det, at det går til valg på, det er, at vi skal fremme lysten til at tage ansvar hos den enkelte borger. Fordi samfundet kan ikke bygge alle boliger til befolkningen. Befolkningen må tage et ansvar, hvor det kan tage ansvar. Og vi skal skabe nogle gode rammer for, at lysten er der. Så nogle gode rammer for dem, der har flere penge til, og at de kan trække nogle penge fra, så de køber nogle flere, eller bygger nogle flere boliger, så der bliver mere til overs til de mindre bemidlede. Ja. Er det sådan? Ja. Fint. Lad os springe videre til et spørgsmål mere. Vi har et her fra Brian Bielmann Hjortborg. Lærepladser for håndværksfagene mangles især uden for Nuuk. Hvorledes vil Atassut afhjælpe det her problem? Er det noget, Margrethe Kruse Jensen har et bud på? Ja, nu er det sådan, at byggeriet ude på kysten, den ikke er så aktiv som i forhold til her i Nuuk. Og den vej, Atassut også gerne vil, det er, at pengefordelingen i forhold til byggerier skal være mere ligeligt fordelt ude på kysten, sådan så at udviklingen og byggeriet ude på kysten også kan følge med. På den måde så kan man også skaffe lærepladser, så byerne og de mindre byer ude på kysten også får noget at lave. Men ligger der i det her, at vi skal bygge på kysten bare for at bygge? Bare for at holde hjulene i gang og sørge for, at folk har noget at lave? Det er vel heller ikke liberalt tankegang? Det er heller ikke sådan, jeg mener. Selvfølgelig skal man ikke bygge bare for at bygge. Men altså, lad os tage for eksempel skolen nede i Narsaq, ikke? Over halvdelen af lokalerne kan ikke bruges. Og man snakker om at bygge det, og det er godt nok først om nogle tid. Og når man ser på alderdomshjemmen også, nede i Narsaq, ikke? Den trænger også til at blive renoveret og bygget til. Altså flere steder ude på kysten
Er der nogle bygninger, som simpelthen bare trænger til at blive renoveret, eller at der trænger til at blive bygget noget yderligere? Så det er vejen frem. Altså nu gik spørgsmålet på lærepladser. Er det vejen frem for at skaffe flere lærepladser? Samfundet skal ikke være bange for at stille krav. Vi skal stille krav til når vi udbyder licitation, at der til en vis grad, når det er et bestemt beløb eller over det, så skal vi kræve som byggeherre, at der følger elever med. Det er tvingende nødvendigt, og det indebærer så også eventuelt dem, der kommer udefra, bliver også tvunget til, at vores medborgere her i Grønland, de bliver lært op. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvor skulle finansieringen komme hen af til det her? Jo, vi vil omkøbe finansiere på den måde, at det er med i, selvom prisen kunne være lidt højere, at den er med i prisen, at der er 2 elever med. Hvor skal du få pengene fra til at bygge? Pengene, det skal vi så, som Sten var blandt andet ind på, fra fonden, og så skal vi tage... Den bliver hurtigt brugt op, den fond, gør den, ikke? Jo, men der er jo det der 800 millioner der, hvis de er der endnu, det ved jeg nu så ikke, om det er. Vi når ikke flere spørgsmål herfra, fordi jeg har faktisk, synes jeg selv, et vigtigt spørgsmål. Alle meningsmålinger afslører, at det bliver jer, der afgør, hvem der bliver den kommende formand for Naalakkersuisut efter valget. Alt tyder på, at det bliver jeres parti, der kan gå til den ene eller den anden vej, og derved fuldstændig afgøre, hvem der ligesom kan sætte sig på magten. Det er jo en uhyre magtfuld position som Atassut. Hvordan har man tænkt sig at bruge det? Er det noget, I allerede har overvejet, hvad man kan bruge og gøre der? For det første, så vil jeg gerne sige, at vi er meget glade for tilliden. Vi arbejder også for sagen, så vi tager det selvfølgelig ikke med som en sikker resultat endnu. Vi skal først se valgresultaterne, og så må vi derfra arbejde hen imod, hvem er det, vi kan bedst opnå vores målsætninger med. Vi satser på, at hvis vi bliver inviteret til en koalitionsdannelse, at vi har flere partier med i koalition. Hvad vil der stå på det stykke papir, som I sætter jer ned til forhandlingsbordet med? Hvad vil I kræve for at afgive jeres stemme, Gerhard Petersen? Først og fremmest skal det være sådan, at det er så bredt som muligt, som kan bære, og nogle forudsætninger, som kan holde mindst 4 år. Men det er ikke det eneste, der er afgørende. Man skal kunne snakke sammen. Man skal kunne stole på hinanden, og selvom man kunne have... Men I vil komme med nogle konkret Atassut-politik og sige, hvis I vil have os til at bakke op om jeres regering, så vil jeg have, at det her det står i regeringsgrundlaget. Hvad vil det konkret være? Det er den bekæmpelse af den store arbejdsløshed. Det står også mig i sinde, at bekæmpe den størst muligt. Og så vil vi have ældre klasse med, sådan at den bliver. Og så folkeskolen indførte det der. Og så der kom lige en talstale. Lad os lige stoppe den der, fordi jeg vil godt høre, hvis I går til Siumut-lejren, så ser det ud som om, at Siumut kan ikke tage magten, medmindre det bliver i et samarbejde med Partii Inuit og jer. Kunne I forestille jer en koalition med Atassut, som vil tilhøre højrefløjen, det er herovre, og så Partii Inuit, der ligger herude på venstrefløjen? Det er vel ikke realistisk, er det? Altså, alt er relativt. Hvad har Grønland brug for i dag? Det er, at vi har en national konsensus, der går ud på, at vi skal bekæmpe arbejdsløsheden. Vi skal bruge
offentlige midler meget mere effektivt. Men et parti Inuit vil jo ikke engang acceptere de udfordringer, som er formuleret af Velfærdskommissionen, fordi at hvis det ikke er udarbejdet den rigtige nationalitet, er det ikke svært at samarbejde med for et liberalt parti som Atassut? Jo, det kunne det være, men den nuværende regering med Demokraterne og IA, i hver sin ende, de kunne godt arbejde sammen. Så I vil ikke afvise det? Vi vil ikke afvise, nej. Jeg vil sige det på den måde. Vi skal ikke vælge farve nu. Vi skal først ind, og vi har nogle principprogrammer, og vi vil gerne have, at det bliver imødekommet. Og så kan vi gå til forhandling. Det er fint. Det bliver sidste ord i aften. Tak. Tak fordi I kom. Vi er tilbage igen i morgen, hvor det er Demokraterne, der kommer forbi. Jeg glæder mig. Indtil da, ha' det godt.